stykkevist definerede funktioner. Jeg vil fortsætte med den funktion, som er indført i de to tidligere film, og som kunne være model for en sodavandscafé, hvor man betaler 3 kroner per liter, man køber, og det koster 5 kroner at komme ind. Og så beregner fx-prisen. Nu har vi lært, at vi kan lige specificere definitionsmængden. Den er x større end eller lige med 0. Og det gør vi, fordi hvis ikke vi gør det, så er det matematikken, der bestemmer, og så er det reelle tal, fordi man kan proppe alt ind her på X's plads. Lad os forestille os nu den situation, at caféejerne har fundet ud af, at folk drikker simpelthen for meget sodavand. Så de vil gerne have, at når man overstiger 5 liter, så stiger prisen simpelthen. Så de laver sig en stykkevist defineret funktion. Det gør man med sådan en væltet tuber, Og så skriver man simpelthen 2. Regneforskrifter ind. Først den, som galt indtil et vist antal liter. Så nu kan jeg ikke bare skrive x større end 0, fordi nu vil jeg gerne lige forklare, at ja, x skal være større end eller lige med 0, men det skal samtidig være mindre end eller lige med 5. For denne her regneforskrift gælder kun op til 5. Hvad gælder så efter 5? Jo, det skal koste 4 kroner per liter. Hvis vi er på den anden side af 5, og her skriver jeg så bare skarpt større end 5, fordi vi kan jo ikke have tallet 5 med i begge to, så vil man være i tvivl om, hvilken for af forskrifterne man skal bruge. Men op til og med 5, der bruger man denne her forskrift, og fra 5 og videre op, der bruger man denne her forskrift. Sådan skal det forstås. Det her kan man tegne i en sprejer, så her har vi den. Vi tilføjer bare vores notesfelt først. Og så vil jeg indføre et matematikfelt, og her i det her matematikfelt vil jeg nu indføre en stykkevist defineret funktion. Hvordan gør man nu det? Jo, man kan godt starte med at skrive f af x kolon lige ligesom man plejer. Og nu skal vi så have det der med den væltede tubor, i stedet for bare at begynde at indtaste en forskrift. Og den kan man finde heroppe i skabeloner, og så er der nogle væltede tubor her, og det er ikke nogen af dem. Man skal tage den der. Prøv at se, hvad den siger i gul tekst. Stykkevis funktion med to stykker. Man kunne faktisk godt tage den her, for det betyder en stykkevis funktion. Og det er, hvis nu man har mange forskrifter. Den her skal man ikke bruge, for den hører til ligninger. Og det gør den her også. Den har vi der. Det er sådan en slags skabelon, hvor man her i første kolonne felterne skriver regneforskrifterne, og heroppe i anden kolonne, der skriver man definitionsmængderne. Så jeg skal have skrevet 3x plus 5, og så hopper jeg lige derover, og så skriver jeg bare med ulighedstegn, x var større end eller lige med 0, og mindre end eller lige med 5. Så man starter med at skrive 0, og så skal vi have skrevet x større end det, eller lige med. Og der går vi ned i tegn, og så tager vi det, der. Og så skriver vi x, så sætter vi det der igen, nu står der, at x er større end eller lige med 0, men mindre end eller lige med 5. Så hopper jeg ned til den anden halvdel af forskriften, og den skal hedde 4x. Og den skulle gælde for det tilfælde, at x var større end 5. x, og så tager jeg jo bare større end 5. Nu skriver jeg retur, og så har jeg fået defineret min funktion. Lad os prøve at se grafen. Jeg sætter funktionen lige med f af x og trykker bare retur. Den har vi der, det vil sige, at vi skal lige have zoomet lidt, eller rettere sagt flyttet den lidt. Og her kan I se knækket. Det er ikke så tydeligt, men man kan dog se det. Det kan være, at jeg lige skal have lavet min y-akse, så den går op til 50. Det kan man jo gøre på mange forskellige måder. Se. Selvom min funktion kun vil give positive F'er X'er og positive X'er. Så stiller jeg dem ikke bare fra 0 og op efter. Fordi det er meget rart, at man kan se krydset her i koordinatsystemet. Så jeg synes, det er fint nok, at X går fra minus 4 til ja, 15-16 stykker. Y den kan også godt gå fra minus 2, men jeg vil gerne have den til at gå længere end 24, så jeg skriver bare 50. Sådan der. Nu kan vi se, hvordan den graf ser ud, og man kan se her, at man kan drikke løs til 3 kroner literne indtil her, og det svarer til 5. Og derefter bliver kurven stejlere, fordi nu bliver det lidt dyrere per liter. Sådan laver man altså en stykkevis defineret funktion, og sådan tager man grafen. Nu vil jeg lige vise jer noget, og det er, at hvis jeg nu hernede har skrevet minus 3, så her kan I se, at det begynder at skille grafen og det må den sådan set også gerne. Men hvis man gerne vil have den til at hænge sammen, fordi det er nogle priser, det her vil jo være en mærkelig situation på caféen. Det betyder, at det er faktisk billigere at drikke mere end 5 liter, end at drikke under 5 liter. Altså 4,5 liter det bliver dyrere end 5,5 liter for eksempel, hvilket er lidt mærkeligt. Så hvis vi gerne vil have dem til at hænge sammen, så skal man altså lige sidde og med sin konstant for parallelt få den her højre del af grafen længere op. Og det kan vi gøre bare ved at skrive slet det her minus 3. Pup. Så hvis man bare får opgivet sin regneforskrift, og man skal bruge den videre, så indtaster man den sådan her. Og her kan man lave grafen. Hvis I selv vil lave nogle regneforskrifter og få en graf, der hænger sammen, så skal man sørge for det her med, at nummer 2 regneforskrift, den giver samme f af værdi som nummer 1 regneforskrift gør i skillepunktet. Det kan man sidde og fedt lidt med på et stykke papir. Eller her i en spejl.